Programoversigt, og den er lige her. Okay, det her sker i altså i aften. Klokken 23.30, Rockasino-fan forfører Frede Farmand. Og det bliver ved at lokke ham med det allerbedste i verden, nemlig cigøjnerguld. Og så klokken 23.35, Hans Engel kommer og henter en komet. Vi har haft den liggende stykke tid derude, og jeg har sagt til ham, Hans Engel, nu skal den ligge. Nu gør det så i dag. 23.40, Isbjørn stiller 10 frække spørgsmål til Juventus-spiller. Og det bliver sagt, hvor den ikke åbner tænderne, så der er ikke noget at være bange for. Du kan roligt lade børnene se det, hvis de er oppe endnu. Okay, kl. 23.45, glas fyldt med eddike, vinder Paris Dakar. Og du ved, den har en gummiring forneden, som kalder sig med navn. Det er ligegyldigt, okay. Kl. 23.50, Philip Stark overnatter i tru af koks. Og han sover sidelæns, og så kan man så stadig se det ham. Okay, og så kl. 23.55, nikotinfinger masserer landsholdets maskot. Og så kl. 24.00, komikeren Frank Hvam hånes for manglende DVD-afspiller. Og alt det kan du få lov til at se i aften, eller senere, hvis du har video. Men pas på med video, få dig en DVD. Men først skal vi have en reklame.